Tings var det, vi hørte med nummeret Great DJ. Klokken er 7:07. Lige her i juletiden, der er der jo ikke noget som en sprallemand. Og en gruppe kunstnere, de lancerer nu nogle satiriske sprallemænd. Det er blandt andet Pia Kjærsgaard, Søren Espersen, Peter Skaarup og Morten Messerschmidt. Pengene for det her sprallemandssalg, de går til asylbørn i Danmark. Godmorgen, Kasper Rasmussen. Godmorgen, Pia. Du er formand for kunstnerkollektivet Schwimmelmann, der står bag det her. Du kan jo lige selv starte med at beskrive, hvis nu jeg for eksempel hiver op i den her sprallemand. Det er Pia Kjærsgaard. Hvordan ser hun ud? Jamen, hun spraller, kan man jo sige. Hun har en uniform på, og en, hvad der ligner en ridepisk i den ene hånd. Og når man så hiver i snoren, så rejser den anden hånd sig. Ja, det er kun højre arm, der ryger i vejret, kan man sige, ikke? Jo, det er rigtigt. Og hun er også iklædt skrårem. Det kan man godt sige, ja. Kan man godt sige. Ja. Hvad de her 4 sprallemænd, I har lavet for Dansk Folkeparti, det er jo ikke, jeg går ud fra, at det er jo fordi, I vil brokke over noget. Vi har ikke lavet dem for Dansk Folkeparti. Nej. Vi har lavet dem, fordi vi gerne vil Dansk rejse nogle Folkeparti. penge til de asylbørn, som der er i Danmark. Og så synes vi, at det her det var en meget sjov kontrast i forhold til at lave en kunstsamling, som kunne hjælpe børnene i asyl. Men altså, det sender jo nogle associationer, det her. Hvorfor er det kun Dansk Folkeparti, der går ud over? Det er jo ikke dem alene, der har vedtaget asylreglerne. Nej, det er rigtigt. Men Dansk Folkeparti er jo dem, man typisk ser stikker snuden frem, hver gang der er noget omkring asyl og fremmedpolitik. Så helt klart, nu hvor vi lever i et land med ytringsfrihed, så er det vel også rimeligt, at det er dem, der ligesom står for tur i sådan en, i det her kunstprojekt. Hvorfor var det så vigtigt at køre den så langt ud? Jamen altså, jeg ved ikke, hvor langt ud den er kørt. Det er jo noget med, at når du laver kunst, så er det jo ligesom at få nogle følelser i gang hos de folk, som kigger på det. Og vi håber, at den her kontrast, den er så stærk, at folk de får lyst til at gå ind og hjælpe de her børn ved at købe vores sprallemænd. Og det er jo penge til asylbørn, ja. I forsøger at samle ind. Hvorfor blev det lige asylbørnene? Fordi at de er, man kan sige, Kunstkollektivet Schwimmelmann er en forening, og vores formål det er at ligesom rejse nogle midler til udsatte grupper i samfundet. Og vi synes, at der er en masse ting omkring børn her op til jul og alle mulige andre indsamlinger, men der er lige præcis de her asylbørn, som kommer fra krig og ødelæggelse, som sidder ude på asylcentrene, nogle i varetægt. Der synes vi, de var lidt overset, og vi godt kunne tænke os at hjælpe dem med nogle gode julegaver. Så det var egentlig det, der var vores motivation for at lave det her projekt. Men håber I også lidt, at der bliver ballade, og Dansk Folkeparti bliver sure på jer, fordi I har lavet de her sprallemænd? Altså, vi vil selvfølgelig helst til hver en tid undgå ballade. Om de reagerer, det må tiden vise. Altså, det tager vi os ikke så meget af. Det vigtigste, det er børnene i den her sammenhæng. Ja. Men har I tjekket, om I sådan balancerer på kanten af injurielovgivningen? Altså, vi har da selvfølgelig talt med nogle forskellige advokater, og det er jo aldrig rigtig helt til at sige, hvordan og hvorledes, men Dansk Folkeparti har brugt Mohammed-tegningerne i deres sidste valgkampagne, og så er det vel okay, altså. Kasper Rasmussen, du er formand for kunstnerkollektivet Schwimmelmann, og nu skal du på gaden og sælge sprallemænd. Tak fordi du kom. Tusind tak skal du have, Pia. God jul. Klokken er 19 minutter.